Jeg har nu spillet i nogle timer med Liselotte. Jeg har flyttet hende ind i en safe i Glimmerbrook, fordi jeg synes, det her med magiens rige og så den her paranormal pakke, det passer mega godt sammen. Og jeg synes, hun ligner en, der sådan godt kunne være interesseret i noget heksekunst. Derfor så var noget af det første, jeg gjorde, det var at putte hende ind i magiens rige. Derinde der mødte hun en simmer, som nogen af jer måske kan genkende. Det er Sølvfod Potter. Han har på et tidspunkt søgt ind til Bedunas Gulgenetik-serie. Han er ikke kommet med i programmet, men jeg har lavet ham dertil i sin tid. Det jeg viser her. Det er bare sådan nogle små klip, sådan en lille sammendrag af, hvad jeg egentlig har lavet sammen med Liselotte. Jeg tænkte, at det kunne være en lidt anderledes måde at lave en video til jer på, i forhold til, at jeg jo selvfølgelig afprøver den her nye pakke på alle mulige måder. Efter at Sølvfod Potter og Liselotte, de har talt sammen et stykke tid, så tager Sølvfod hende med ned til Solgyn, som er en af de her orakler, der kan sætte folk ind i magi. Han kigger lidt i sin bog, og de snakker sådan lidt frem og tilbage, og Liselotte, hun fortæller, at ja, men altså, hun er lidt interesseret i det her magi. Altså, hun, det er stadigvæk sådan lidt kommet bag på hende, at hun er kommet ind i det her nye univers, som hun slet ikke kendte til eksisterede. Det var rent tilfældigt, at hun faldt over denne her port. Men efter lidt samtale, så bliver Sulgun alligevel enig med sig selv om, at Liselotte, hun måske skal sættes på prøve. Der er nogle ting, hun skal love i forhold til at kan komme på denne her prøve, og hun skal blandt andet også lige vise, at hun ikke er bange for alle de ting, der sker omkring hende. Men da hun ligesom har fået bevist det efter noget tid, så siger Solgyn til hende, ved du hvad, du kan godt få lov til at blive magiker hos mig. Du skal bare samle de her 7 magiske korn, som du skal komme med til mig. Er du klar på det? Liselotte, hun er født klar. Hun er så klar på at gå ud og lede efter de her korn. Hun kender jo ikke området, men hun skal altså ud og finde de her 7 korn, og hun skal skynde sig inden det her magiske syn, hun har fået af Sulgyn, det aftager. Så det er det, jeg satte hende til, at gå rundt i området her og samle de her 7 korn. De er ret lette at se. Jeg ved ikke, om I har spillet med Magiens Rige, men de er ret sådan lette at få øje på, når man skal finde dem. Og dem går hun egentlig bare rundt og samler i det her område, imens hun tænker på, hvor underligt det egentlig er, at der er sådan et område lige sådan i nærheden af, hvor hun bor. Jeg spiller jo i den her challenge, eller det er jo ikke en challenge, men den måde, jeg starter på en ny pakke på, det er altid, at jeg går legacy styles, og som I kan se, så har hun altså ikke rigtig nogen penge, fordi dem skal vi først have skaffet til hende. Derfor så går der selvfølgelig også lidt tid, inden vi sådan for alvor kommer i gang med det paranormale, fordi det koster jo lidt penge. Men Liselotte får altså samlet de her korn, og hun får bragt dem ind til Solgyn, der til gengæld sørger for, at hun bliver magiker. I det øjeblik, hun bliver magiker, så åbner der sig nogle ting op i spillet, nogle nye forskellige. Hun får en anden måde, man sådan kan se hendes personlighed på i forhold til, hvordan hun har det efter den der svævetur. For nu er hun altså blevet magiker, og vi kan åbne hendes tryllebog ved at kigge på knappen i vinduet, og man kan også gøre det ved at kigge på hende selv, og så vælge den, der hedder magi. Så kan man altså åbne den her tryllebog. Og i den er der en masse forskellige besværgelser, vi skal lave. Og allerede her, der har vi nået en af de milesten, som Liselotte har. Jeg gav hende jo den her stræben, som passer til magiens rige. Hun taler rigtig meget med Solgyn, faktisk så meget, at han sådan tænker, ej okay, nu skal jeg altså lige have fred for hende. Og det er fordi, hun er meget interesseret i de her forskellige magiske mål, hun har, hvordan hun egentlig skal opnå dem. Hun snuser nysgerrigt lidt omkring i området og finder blandt andet en bog, hvor hun læser lidt om magi. Imens så kan hun høre, at der sker mystiske ting omkring hende, og hun forsøger at lade som om, at det der bare er fuldstændig normalt. Men hun er efterhånden ved at finde ud af, at det her sted, det er ganske særligt. I bogen læser hun forskellige gamle opskrifter. Der er masser af ingredienser, som hun har set rundt omkring på det her magiske rigested. Og det virker næsten som om, at man ville kunne følge de her manualer, der er i bøgerne. Noget af det står godt nok på ramseform, men Liselotte, hun føler sig alligevel sikker på, at hvis hun virkelig gerne vil, så vil hun godt kunne følge nogle af de her ting. Og hvis det går galt, jamen så kender hun jo ikke sådan nogen rigtig godt her på det her sted. Hun har set en gammel kedel, der står omme bag ved hende, så hun beslutter sig for at sætte bogen på plads. Der er en herre, der har læst ved siden af hende, og han går bag ved hende, og det virker ikke som om, han synes, at det er underligt, at hun er her. Måske er han også ny, eller også er alle bare på en eller anden måde velkommen. Liselotte giver sig i hvert fald fortrøstningsfuldt til at mixe noget sammen i denne her store kedel. Hun er ikke helt sikker på, at hun gør det rigtigt. Hun har ikke taget bogen med derhen, for hun vil ikke sådan virke som om, at hun var fuldstændig nybegynder. Hun tænker, ej, de her ting, dem kan jeg godt huske udenad i hovedet. Og det er slet ikke sikkert, hun kan det, men hun forsøger sig så godt, hun kan. Det, der er sværest, det er sådan set at holde tungen lige i munden i forhold til ikke at synes, at det er underligt alt det, der foregår bag ved hende. Der er tryllestave og alt muligt andet.
Da en herre kommer hen og taler lidt med hende, bliver hun alligevel mistænkelig i forhold til, om det er bedst, at hun smutter. Så hun gør denne her mikstur færdig, og så tager hun ellers hjem tilbage til den normale verden. Her får hun lige stemt på, at det skal være noget havebrug, der skal være det mest gældende her i det her nabolag. Og så går hun ellers på jagt efter genstanden, for som jeg sagde før, så er det jo altså sådan, at jeg spiller det her legacy-style, så vi er startet med 0 simoleoner. Derfor så skal der fanges frøer, eller indsamles frøer, og der skal fanges fisk, og det bruger Liselotte natten på. Hun føler det som sådan nogle lidt lyssky aktiviteter, som om at de her ting, hun går og samler, er noget, der skal bruges til noget, som almindelige normale mennesker ikke rigtig vil synes om. Hun tror nok, at hun får fanget noget, der rent faktisk kan bruges ude i det der magirige. Og imens hun går rundt og ordner alle de her ting i løbet af natten, så drømmer hun allerede om at komme tilbage til magiens rige igen. Der var så mange spændende mennesker der, ting som hun aldrig har oplevet før, som hun har lyst til at opleve mere af. Men vi er altså også nødt til at have fået skaffet hende et hus. Hvis vi skal i gang med alle de der paranormale ting, så er vi jo nødt til at have et hus, vi kan sætte tingene ind i, og nogle penge, vi kan købe tingene for. Så derfor så er der altså ikke andet at gøre, end at avle nogle frøer og sælge dem igen. Og i hele det her afsnit, der glemmer jeg fuldstændig det her med, at jeg kan sælge flere ting på én gang. Det gør jeg faktisk også i det næste, men det må vi sådan tage, som det kommer. Indtil videre, så får hun i hvert fald samlet alle de her ting, indtil hun får kolde hænder, og så ved hun, at det eneste sted at tage hen, det er magiens rige, for der kan hun jo få varmen. Hun gør stadigvæk noget i det her med at lave de her forskellige miksturer og hygge sig med det, og der er ikke rigtig nogen, der stopper hende i det, så hun har det sådan lidt, det er måske okay at eksperimentere på det her sted, det sker der måske ikke så meget ved. Der er også en masse mennesker, som hun gerne vil lære at kende, men hun er sådan lidt nervøs i forhold til det her med at starte med at tale med dem. Især dem af dem, som hun ikke har mødt før. Hun er glad for, at Sølvfod Potter fik introduceret hende til nogle af dem, fordi det gør jo, at hun så kan tale lidt med dem. Hun har også lagt mærke til, hvem der hænger ud med hvem. Og der er sådan en hemmelig klub i kælderen af de her tre stormestre, og det er dem, som hun på en eller anden måde gerne vil lære at kende. Hun har opdaget, at det er altså dem, der er noget ved musikken. Men da hun forsøger at lære det kvindelige orakel at kende, så går det ærligt talt ikke særlig godt. Liselotte er super ivrig, og det er sådan noget, der godt kan ske, når man skal møde en ny ven, at man bare er så ivrig, at man på en eller anden måde får skræmt dem væk, og det er faktisk det, Liselotte hun gør. Hun er sådan meget hurtig til at sige, hey, vil du ikke lære mig det her magi? Og altså, det vil hun ikke, fordi der skal jo ligesom lidt mere til, man skal kende hinanden lidt mere, inden man ved den slags. Hun siger det faktisk direkte til Liselotte, at hun jo ikke kan lære hvem som helst de her magiske ting, at de er nødt til at lære hinanden bedre at kende. Men det er bare ligesom om, at nu har Liselotte jo forsøgt. Sølvpod Potter ringer, og hun ignorerer ham fuldstændig, fordi hun bare så gerne vil lære det her orakel at kende. Men hun er ikke opmærksom på, at jo mere hun taler til hende, jo mere skubber hun hende faktisk væk. Heldigvis kommer Solgun tilbage, og det er ligesom om, da først han er i rummet, så går det bedre det her med at få talt med det kvindelige orakel. Hun får også talt lidt med Solgun selv, og her er hun altså lidt mere påpasselig i forhold til, at nu skal de altså lære hinanden lidt bedre at kende, inden hun vil bede ham om alle de her magiting. Hun viser ham billeder fra den verden, hun kommer fra. Det er nemlig gået op for hende, at flere af de her mennesker ikke rigtig har været uden for denne her magiske verden. Og hun kunne godt tænke sig at få ligesom etableret, at de både var lidt i den magiske verden og lidt i den rigtige verden. Hun er alligevel modig nok til at spørge Sulgyn, om ikke han kan vise hende en lille bitte smule magi. Og det er som om, at de to er blevet bedre venner, for han er ikke helt afvisende over for hende i forhold til at lære noget af det her magi. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men der er sådan en lille bar hernede i højre side, og dernede kan man altså se, hvor meget magitræning hun har haft på nuværende tidspunkt. Og det er dernede, vi skal træne hende op fra at være novice og til næste niveau, og det er noget, vi faktisk lige præcis nu. Så må ikke det er tid til at sælge nogle frøer eller avle nogle frøer og få solgt lidt af det, vi har i vores inventarliste. Fordi så kan vi få lidt flere penge, så vi kan bygge vores hus i den rigtige verden. Og igen, ja, jeg glemmer det her med, at jeg kan sagtens sælge mere end én ting ad gangen. Der skal også laves mad, og her har hun altså fundet ud af, at man kan faktisk bruge de her kedler til at lave sådan en pastaret i. Jeg tror, at det er mac and cheese, man laver i den. Det koster kun 18 simoleoner, og det er en rigtig, rigtig billig måde, når man laver sådan noget legacy challenge. Det der også er, det er, at hvis man har denne her derhjemme, så bliver det her mad ikke fordavet. Det kan holde sig i helt vildt lang tid, så man behøver ikke at have et køleskab, hvis man har sådan en kedel her. Kedlen, den koster 800 simoleoner, den billigste af dem, men det er helt sikkert noget af det, som vi skal bruge tid på og spare penge op til, for det vil bare være en lifesaver for os.
Liselotte har jo ikke rigtig lært at lave mad, så jeg ved simpelthen ikke, hvor godt det her det bliver, men det ser da ud til, at hun hygger sig og får puttet en masse krydderier og sådan noget ned i denne her bowle her. Og indimellem så kommer der altså nogen og hilser på hende, folk som hun ikke kender i forvejen. Og det virker det her med at stå og have en aktivitet, som man laver, så er det ikke så underligt at skulle hilse på alle de her nye mennesker. Liselotte er egentlig en enspænder. Det ved jeg ikke, om I lå mærke til i videoen, jeg lavede sidst i forhold til, hvordan Liselotte hun blev skabt. Men hun er faktisk en simmer, der ikke har lyst til at have så mange mennesker omkring sig. Hun er mere sådan en, der observerer og lytter og prøver at se, om hun kan lære noget ud af de ting, der foregår omkring hende. Og derfor opsnapper hun altså også temmelig meget magi, når der er nogen, der laver trylleri om bag ved hende. Og så kan det være meget godt at stå ved sådan en kedel i lang tid og lytte til, hvad der sker omkring en. Der skal røres rigtig, rigtig godt ned i sådan en omgang mad, så der er rigtig, rigtig god tid til at få lyttet sig til, hvad der egentlig sker rundt omkring. Og så er det jo egentlig bare at tage en portion og skynde sig at finde et sted og spise den. Det er ikke sådan, at Liselotte hun har lyst til at sidde nede i særlig lang tid. Hun vil bare ud og opleve det her sted, så det er hurtige bidder, hun sådan lige snupper af maden for bare sådan lige at have fået lidt. Og så bruges det her sted altså også til de helt basale behov, fordi vi har jo ikke noget sted at bo. I så, hvor tissetrængende hun var lige før på det sidste klip, og nu har jeg altså lagt hende til at sove på denne her sofa. Jeg tænker, at hun har drømt nogle meget, meget mærkelige og mystiske drømme om alt det, hun har oplevet her i løbet af dagen. I hvert fald så sover hun temmelig tungt, og det giver altså god mulighed for at få aflet nogle frøer og solgt nogle frøer og skaffet endnu flere penge. Hun opdager ikke engang, at der er en mand, der sætter sig ved siden af hende. Altså, jeg ville virkelig synes, det var spooky, hvis jeg var faldet i søvn et sted, og der kom en eller anden og satte sig, som jeg overhovedet ikke kendte. Han sidder godt nok bare lige så stille og læser i en bog, men det er da sådan lidt for underligt at sætte sig ved siden af andre mennesker, der ligger og sover. Han når heldigvis at gå, inden Liselotte hun vågner, så hun opdager overhovedet ikke noget i forhold til alt det mærkelige, der er sket. Han står med sin tryllestav, og Liselotte ser sit snit til at snige sig væk. Hun har nemlig hørt noget, mens hun sov. Jeg ved ikke, om I har prøvet det der med, at man nogle gange sådan ubevidst kan opfange et eller andet, mens man sådan ligger i det der stadie mellem søvn og vågenhed. Og det, Liselotte hun har hørt, det er, at der faktisk findes en anden portal. Ikke en portal, der går ud til den almindelige verden, ligesom den anden portal gjorde. Denne her portal, den fører et andet sted hen. Den fører ind til en mystisk markedsplads, hvor man kan købe forskellige ingredienser, til de her elixier og så videre. Og det er Liselotte jo rigtig meget på jagt efter. Men først skal vi altså lige have brugt det her pring, hun fik, fordi hun kom ud af denne her novice-status. Og jeg vælger, at vi bruger pringet til, at når hun høster forskellige ting i denne her magiske verden, så høster hun lidt mere, end hvad man normalt ville høste. Man kan også få alle mulige andre forskellige ting, og jeg er faktisk lidt i tvivl om denne her måde at lave det her på, om det betyder, at man skal opære sig ind i midten, og nu jeg tager en derovre til højre. Men det finder vi ud af, når vi kommer meget, meget længere hen i challengen. For lige nu, der har vi bare valgt denne her, som gør, at vi får lidt flere afgrøder, når vi høster dem her i magiens rige. Og så går Liselotte ellers på jagt, fordi hun skal jo have fundet nogle ingredienser. Det hun ved, det er, at hun skal bruge æble til en af de elixier, hun har lært. Jeg tror faktisk, at det på det her tidspunkt er den eneste elixier, hun har lært. Men den skal hun bruge æble til, og vi har jo altså heller ikke rigtig nogen simuloner, fordi det er lidt trægt, det der med at få indtjent nogen. Liselotte forsøger først at prutte om prisen med denne her mand. Jeg aner ikke, hvordan hun tør det. Altså, det er sådan nogle underlige, åndelignende væsener, og så kommer hun bare hen til et sted, hun aldrig nogensinde har været før, og så giver hun sig til at prutte om prisen. Men altså, det virker heller ikke. Hun kommer ikke til at få noget billigere, så hun må bare bestille tingene på helt normal vis. Og man kan få alt muligt forskelligt blandet ved ham her. Det første, vi skal have skaffet os, det er en tryllestav. Det kan man nemlig også købe i det her magiens rige, og sådan en skal vi selvfølgelig bruge. Der findes nogle forskellige modeller, men igen, vi har ikke særlig mange penge, så vi kan ikke sådan bare købe lige, hvad vi gerne vil have. Altså, så køber vi den billigste tryllestav, vi kan få, men altså, det er jo bedre end ingenting, og vi er jo også begyndere i magi. Og så er det vel fair nok, at man starter med sådan en eller anden form for begynderstav. Så ja, jeg tror faktisk, at det var meget godt, at Liselotte hun endte med at købe lige præcis denne her stav. Og nu får hun nogle tilbud og andre ting fra butikken af fremadrettet.
Og så er det altså den næste butik, der er rigtig, rigtig spændende, fordi det er her, hun skal have kigget på de her ting, hun skal bruge til de her elixirer. Der er god tid til lige at avle en frø. Altså, når man laver sådan noget legacy challenge her, så gælder det bare om at få avlet de der frøer hele tiden og få solgt de der frøer hele tiden. Så jeg bestiller nærmest ikke andet end at sidde og gøre det hele tiden i løbet af spillet. Men der bliver der også spillet en lille bitte smule indimellem. Og nu skal vi altså have købt de her ingredienser. Man kan købe alt muligt forskelligt hos ham her. Altså, og jeg, så vidt jeg ved, så har han forskellige varer på forskellige dage. Så det er ikke sådan, at man kommer derhen, og så er der de samme varer. Men det vi går efter, det er altså de her æbler hernede. Og jeg kan faktisk ikke huske, om det er 3 eller 4 æbler, som Liselotte hun ender med at købe. Men det gør jo, at hun har en start. Både i forhold til at få lavet de her elixirer, fordi hun skal bruge æble til den af dem, hun kender, men også i forhold til at få plantet noget hjemme i sin have. Uanset hvor hun er henne, så forsøger hun at tale med så mange simmere som muligt, og også dem, der sådan kommer hen og snakker med hende. Men ham her, Sølvfod Potter, ham vil hun særlig gerne tale med. Det var jo ham, der på en eller anden måde fik hende ind i det her magiens rige, fordi det var ham, der viste hende, hvor det var henne. Jeg tror ikke, det var ham, der sådan fortalte hende, hvor portalen var. Den tror jeg, hun selv fik øje på. Men det var jo ham, der sådan fik hende til at kende de her forskellige områder og fik introduceret hende for oraklet osv. Hun opdager også hurtigt, at her i magiens rige, der kan man også finde ingredienser. Og når hun så føler, at nu har hun altså fået det rigtig godt og har fået købt de ting, hun skal her, jamen så kan hun jo vende tilbage til selve det her hovedkvarter i forhold til de her orakler. Vi må heller lige huske at få ordnet sådan, at hun altid bruger sin tryllestav, fordi når vi skal have magi, så synes jeg altså også, at vi skal kunne se, at der er magi. Og der kan man altså indstille her sådan, at man altid bruger sin tryllestav, når der bliver tryllet, og det skal vi helt sikkert gøre. Liselotte tager sig igen lidt at spise, fordi altså, man bliver sulten af alt det magi. Og igen så er det det her macaroni med ost, som hun spiser. Og så er der det her med at få sovet. Altså, det er bare den her sofa, hun bruger hele tiden til at sove på. Det er simpelthen så sørgeligt, at hun bare ikke rigtig har noget hjem og ikke rigtig har noget sted at være. Men altså, vi skal nok få det lavet til hende. Det lover jeg. Vi har bare ikke sådan lige helt noget dertil endnu. Så indtil videre må hun altså sove på en sofa. Men nu har hun jo fået skaffet de her forskellige ingredienser, og så tænker hun, ej, nu skal hun altså også hjem. I det hele taget så foregår hendes liv i en vekselvirkning imellem de her rejser til magiens rige, når hun har brug for forskellige ting. Det kan være hendes nysgerrighed, der skal stilles i forhold til, at hun meget, meget gerne vil lære alt det her heksekunst, men det kan også være helt basale behov, som hun skal på toilettet, eller hun skal have et bad, eller hun skal sove, fordi det er der kun et sted, vi kan lige nu, og det er faktisk inde i magiens rige. Og så vender hun tilbage til den normale verden, eller hvad man nu skal kalde den, om natten, hvor hun går på vandring og får samlet alle mulige forskellige ting, som vi kan sælge og skaffe os nogle simuloner i. Simuloner, som på sigt skal få os til at bygge et hus til Liselotte, sådan at vi også kan få nogle af de her paranormal, activities ind, altså få prøvet nogle af de her seancebrugere og alle de her spændende ting. Det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til, men på nuværende tidspunkt, så er det altså bare rigtig, rigtig meget et spørgsmål om at gå rundt og samle. Og så er der jo altså forskellige tricks, man kan bruge, når man sådan skal bygge sådan et starthus i Legacy Challenge. Noget af det, man kan, det er, at man kan bruge tag. Fordi tag, det er gratis, og man kan faktisk godt det. Man kan godt bo ind under taget. Det kan simmerne faktisk godt. Så det får Liselotte også lov til. Hun får sådan et lille taghus her, kan man kalde det. Sådan et lille trekantet hus. Jeg synes, det passer da mega godt til sådan en heksealternativ paranormal simmer, at hun skal have sådan et hus. Jeg synes, det er en helt vildt god idé. Og så kan man jo også passende få solgt nogle af alle de her ting, som hun har fået tjent ind, sådan at vi kan begynde at give hende nogle møbler. Men først så kan det godt være, at vi lige skal have sparet simeloner nok sammen til det, jeg gerne vil give hende. Det er selvfølgelig en seng, der er noget af det første, vi skal have givet hende. Og så skal man også sikre sig det her med, at de fremtidige penge, de lige stille kommer rullende ind, så vi ikke skal blive ved med at gå rundt ud i verden og samle alle de her ting. Og der er en have bare en god ting. Og det er sådan en rigtig hekseparanormal ting, tænker jeg. Det her med at lave forskellige urter og forskellige miksturer, som ligesom kan være med til at etablere sådan noget kontakten imellem den åndelige verden og den sådan fysiske virkelige verden. Så ja, det giver bare rigtig god mening, at hun får plantet sådan en lille urtehave med forskellige ting. Lige nu der har hun kun persille, som hun kan plante i den. Det er det eneste, hun har. Og så kan I godt se, at hun har det rigtig, rigtig skidt. Hun har overhovedet ikke noget sjov, og hendes energibar, den er simpelthen helt i bund. Men jeg venter lige nu på det her tidspunkt, mens jeg spiller, på at vi kan få aflet nogle frøer. Og det er jo sådan, at der er sådan en vis periode,
hvor frøerne de ikke kan avles. Man kan sige, at de har sådan en cool down periode, og den venter vi altså på lige nu. Og imens vi venter, jamen, så falder stakkels Liselotte om. Hun ligger simpelthen bare på gulvet og sover, og jeg ville i det mindste ønske, at hun ville gå indenfor i sit hus og sove, fordi det regner faktisk ret meget, og jeg vil helst ikke have, at hun skal fryse ihjel eller sådan noget. Og så skete der den der velkomstkomité. Jamen prøv at høre, den kommer altid på de mest ubelejlige tidspunkter, og den kom faktisk lige, mens hun lå der på gulvet og var fuldstændig crashed ud, og vi skulle egentlig bruge tid på at tjene penge, så vi kunne få en seng. Men altså, krevet er ikke for fint til at pynte inde i huset, imens vi har gæster, så der er altså blevet købt en seng nu, og så er der blevet købt noget strikketøj, fordi jeg synes altid, altså her i Legacy, så går vi altid sådan, nej, men de skal male og sådan noget. Og så skal de måske have en computer senere, og så skal de skrive nogle bøger og sådan noget. Nej, der skal den her simpelthen ikke. Hun skal strikke, for jeg tror, hun er sådan til forskellige håndarbejdsting. Det kan være, hun laver sine egne voodoo-dukker og sådan noget. Er det ikke noget med, at man kan lave sådan en lille djævel-dukke? Det skal vi da have lært hende at strikke. Så jeg tænker, at hun skal være sådan en, der strikker. Vi har ikke råd til en stol endnu, så det får vi altså ikke endnu. Men det, når I ser det nu her, så er stolen der lige om lidt, fordi frøerne de kan afles, og så er det bare med at få købt det næste. Jeg ville så gerne have købt nogle af de der møbler fra Paranormal, men det var der simpelthen ikke råd til, så det ender med at blive en stol for grønt og skønt, den der genbrugsagtige stol. Og så, jamen altså, når først tiden den går, så kan de her frøer bare afles igen og igen og igen og igen. Og så tjener man jo bare flere og flere penge. Altså, selvom vi har fået en seng til Liselotte, og vi har fået noget strikketøj, og vi har fået en stol til hende, jamen, så går det bare virkelig dårligt, og vi er nødt til igen at have hende hen i magiens rige, fordi det er altså derhen, at hun kan få det godt. Blandt andet ved at få lov til at gå på WC'et, og få lov til at tage et brusebad. Altså, det er bare sådan nogle luksus ting, som hun ikke har derhjemme, som vi bare er nødt til at få hende hen til det her sted for. Og selv der, så er det ikke engang altid sådan, at hun gider at tage et reelt brusebad, fordi hvis hun skal tisse mega meget, så kan hun ikke finde ud af, om hun skal gå brusebadet først, eller hun skal gå på toilettet først, og så går hun ud af det ene for at gå hen på det andet, fordi hun bare føler, at hendes niveau det er så lavt. Det smarte ved at komme herhen, det er selvfølgelig også, at det her mad, det er herhen. Altså, det holder i rigtig, rigtig lang tid, det der macaroni ting. Så jeg vil bare sige, hvis man laver Legacy Challenge, og man er ligeglad med, om de får et køkken, jamen prøv at høre, giv dem det her. Altså, giv dem den her kedel, fordi den er simpelthen så god. Og så sætter hun sig her i stolen og får spist lidt mad. Og så har hun fået de der høretelefoner. Dem er der rigtig mange, der smider ud, men jeg ved ikke, om I kan høre det eller sælger. Og det er jo også gode penge, men altså, de er bare mega gode til at give sjov. Og det er jo noget af det, der bare har været det sværeste i forhold til den her challenge med Liselotte. Det er at have givet hende noget sjov. Så de der høretelefoner, dem beholder jeg altså altid. Og så lader jeg hende, hvad hedder det, lytte til dem, mens hun gør alle mulige ting. Hun kan lytte til dem, mens hun går og samler afgrøder og ting herude i naturen også. Det gør hun ikke lige på nuværende tidspunkt, men det kan hun faktisk. Så jeg synes, de er en lifesaver. Jeg siger det bare, tag og gem dem. Og hver gang vi finder frøer, så skal jeg selvfølgelig også lige stille finde ud af, om de her frøer de er mere værd end dem, vi havde i forvejen, eller de er det samme værd, eller så der bliver sådan hele tiden, hvad hedder det, skiftet ud i den her base af frøer, som vi avler ud fra. Hun får så nogle gode løbeture. Jeg tror, jeg har sagt det før, men ellers vil jeg gerne sige det igen. Jeg kunne mega godt tænke mig, at de optjente fitness, når de løber frem og tilbage mellem de her ting. Fordi det vil jo give mening, at man var i helt vildt god form, hvis man var hjemløs og skulle løbe rundt efter de der ting altid. Så det kunne jeg bare godt tænke mig, at man havde givet mulighed for. Hun får også snakket lidt med Solgyn, og de er faktisk blevet så gode kammerater nu, at de er på sådan en vi giver knus og kram basis. Og han er også villig til at lære hende forskellige magiske ting, og han er en af hovedårsagerne til, at jeg trods alt får hende mere og mere op i magi, og hun kommer til at kunne flere og flere ting. I kan se her i den der tryllebog, hun har, at der faktisk er et par elixier, besværgelser, typer af magi, som hun ved noget om. Og jeg mener også, at hun på det her tidspunkt har lært en besværgelse. Det er noget med, at hun kan give elektrisk stød eller sådan noget. Men ellers så er vi jo ikke kommet specielt langt på den der bog-ting der, den der diagram-ting, hvor man skal op på. Men Solgyn er en utrolig tålmodig lærer, og han lærer også virkelig, virkelig mange ting hver evig eneste gang, vi befinder os herhenne i magiens rige. Vi får også øvet os selv i noget trylleri, altså, fordi vi vil gerne benove ham og imponere ham, så når han ikke lige er i nærheden, så er det altså bare med at få øvet, og vi er sådan blevet en del af inventaret her, og der er ikke sådan nogen, der synes, det er underligt og mærkeligt, at vi er her og øver de her magiting, så det kan vi roligt gøre, og på den måde bliver vi altså stærkere og stærkere og bedre og bedre til vores magi.
Og jo mere magi vi kan, jo større sandsynlighed er der jo for, at vi kan komme lidt over og lave de her seanceting og sådan noget. Jamen altså, vi skal bare have skaffet de der sidste penge, tænker jeg, sådan at vi får mulighed for at gøre det. Indimellem så holder hun nogle lange pauser i hendes det der trylleri. Jeg tror, at det er lidt svært for hende alligevel, men altså, hun giver det da sit bedste, og jeg synes, vi er kommet mega langt. Og igen, nedkølingstid på de der frøer, og jeg har ikke solgt alle de der sten der, for dem har jeg sådan lidt en plan med noget, vi skal. Liselotte, hun er blevet virkelig, virkelig modig. Hun har simpelthen besluttet sig for, at hun vil prøve at brygge en elixir. Hun har jo de der æbler, hun købte, og det betyder, at der er en af de elixirer, hun kan brygge, som hun rent faktisk har alle de ingredienser, hun skal bruge til at brygge. Så det går hun i gang med. Altså, hun kaster sig simpelthen ud i det. Det er en rigtig, rigtig lang proces. Når man sådan sidder og spiller her, så tager det bare lang tid med de der elixirer, og der er mange sjove ting sådan undervejs. De tørrer sig omkring panden, og den der sker i gryden, og så den op af gryden, og de justerer lidt ned på blusset og sådan noget. Der sker rigtig, rigtig mange ting, som er super hyggelige at se på. Og så de der sådan tågede dampe, og sådan hendes forsigtighed i forhold til at drysse elixirting ned og sådan noget. Det er så hyggeligt. Liselotte gør sig virkelig umage med den her elixir, og jamen altså, jeg har bare virkelig, virkelig ondt af hende, fordi på et tidspunkt kommer en af de der stormestre hen. Det virker, jeg tror, det er ham, der hedder Simeon eller sådan noget. Det virker, som om han næsten ved, at det her, det kommer til at gå galt, for han står i hvert fald sådan lige og holder lidt øje med hende. Måske kan han mærke det på dampen og sådan noget, men det går bare fuldstændig galt med den her elixir. Det er sådan en mørk væske, og hun kaster op ned i den, og det ender faktisk med, at både hende og stormesteren, de ligger besvimet på gulvet, og et kort øjeblik var jeg sådan nervøs for, om de ikke ville få op igen, fordi så meget har jeg ikke spillet med magipakken, men det gjorde de heldigvis. Også Liselotte, hun kom også til at få hende op fra det her, men altså, vi bliver nødt til at gøre et eller andet for, at hendes magiegenskaber, de bliver bedre. Det her, det er alt, hvad jeg har valgt at vise jer denne her gang i forhold til, hvad der er sket med Liselotte. Jeg håber, I kan lide denne her måde at lave videoen på, hvor jeg egentlig bare sidder og spiller rent casual, og så klipper det lidt sammen til jer bagefter. Jeg har selvfølgelig også et par forslag til dig, hvis du har lyst til at se flere videoer her på kanalen. Det hjælper min kanal mega meget, hvis du lægger en kommentar, liker videoen, og du må meget gerne skrive konstruktiv kritik, altså noget, som du kunne tænke dig, at jeg skulle gøre anderledes, eller noget, du kunne tænke dig mere af, osv. Hej hej!